og velkommen til Unisport Web TV. I dag der skal vi snakke om den nyeste Nike Mercurial Vapor 8 Mango. Jeg har ikke fået prøvet den, men jeg tror den er god. Vi skal se på overdel, knopsystem, vægt og god og smidig den er. Her er den. Ja, jeg synes den er fantastisk. Den har en rigtig god sol. Så den er helt vild. Knopsystemet, det er det der med glasfiberet. Her har det 2 lags glasfiber for at holde den til, hvad man kalder det, stabilitet. Og det er den her midterknop, så V-formet midterknop, som gør så, at du får mere fart på banen. Ja. Overfladen, det er Taijin overflade, som er lavet i Japan. Men den rigtige Nike, den kom fra USA. En fantastisk støvle. Ja. Nu skal vi se på mit udstyr, Nike udstyr. Her har jeg min Hyperram, eller hvad man kalder den. Det kan jeg lige se. Nike Pro Compact hedder den. Dry Fit. Ja, den er rigtig god. Den skal jeg anbefale jer at købe. Den er god. Og så har jeg, nej, det er ikke den. Og så har jeg også den her Nike trøje, som jeg har fået, som jeg rigtig godt kan lide. Nike Feet. Rigtig pæn i. Og så har jeg en Nike Feet T90 bukser. Altså, alt det med Nike, det elsker jeg. Jeg kan ikke lide så meget med Adidas. Og så den her støvles taske. Tasken, den følger med, hvis du køber den her støvle med glasfiber. Så kan du bare, ja, tage den ned, luk, gå til fodbold, tage den ud. Så du får en taske med i købet, og den koster kun 1499 på Unisport Web TV. Nej, på Unisport. Det er der, hvor jeg købte den. Det var det. Cheerio.